Have you had one of these before? I have. Yeah? Well, I've had one, and there's a reason I've stopped at one. The McRib. Nice. It's back. Jeg elsker every meal time. When does the McRib leave? How is the McRib always back? How is it back when it never leaves? Doesn't make any sense. Anyways, that's so like me to lose focus of what's important in life, like fingering girls in the club. Leave the rice bowls until they reach room temperature, unless your place is on fire. Then stop cooking and call the firefighters. Bitch, ain't you ever seen Backdraft before? Attach the sushi sheets together. These are Jewish sushi sheets. Det er så meget mat, at man begynder at have tvivl på, om du overhovedet menneske nogle gange. Jeg forstår også ikke, hvad det er, de laver. Now the ingredients might be scared, so make sure you check under the rice bed for monsters, and then give them a warm glass of milk. I bet that helps you, you see? Han ved godt, at ikke noget den siger giver mening, ikke? Skal de få lavet en kæmpe sushi? Nej. Det ser sygt frøden ud. Ej, hvor ser det virkelig ulækkert ud. Jeg er glad for, at det ikke er mig, der skal spise den. Ej. Hvor ser det klart ud. Nej, hvor ser det godt ud. Og samtidig ser det utrolig ulækkert ud. And now we rolled up a big, delicious sushi blunt. Not that I know what a blunt looks like, there's no hope with dough. We took everything that you can't eat on The Biggest Loser and put it in this bad boy. You know what Rob Ford would say if he was here right now? Well, what would he say? Nothing. Because he'd be eating this. Ej, hvor ser det nasty ud. Ew. Men det ser bare så nasty ud, at det alligevel ser sådan lidt, man har lyst til at prøve alligevel. Kevin Sorbo. Hvor er det nederen. Og ulækkert. Er det forkert, at jeg på en eller anden måde godt vil smage det her? Hvad har du lige set? Jeg så et afsnit af Epic Mealtime, hvor de åbenbart laver sushi. Eller som selvfølgelig var en masse, jeg tror, der er Domino's pizzaer og bacon og nuggets og burger og pommes frites, og så bare ruller det sammen til sted kæmpe sushi-rulle. Det så så klamt ud. Virkelig det mest. Jeg ved ikke helt. Altså, jeg fik sådan en mærkelig fornemmelse i maven. Ad. Jeg ved, jeg burde få det rigtig dårligt, når jeg ser det her. Men det gør jeg ikke, fordi jeg kan rigtig godt lide mad. Jeg vil gerne have det sådan hver for sig, på grund af, at det er sgu lidt ulækkert med lidt tang og ris og McNuggets og sådan, ikke også? Men helt ærligt, er der ikke en del af dig, der synes, at det der bare var en smule lækkert? Nej, det ligner seriøst så sådan en kæmpe pølse, klam, sådan var, der var blevet fundet i havet, og ja, det så virkelig ulækkert ud, og nej. Der er mange, der synes, det her, det er klamt. Virkelig? Det forstår jeg virkelig ikke. Jeg ved det ikke. Min første tanke var klart, ikke? Men det kan sgu bare sjovt på at smage. 1. Jeg kan godt lide sushi. 2. Jeg kan godt lide burger. Jeg kan godt lide nuggets. Jeg kan godt lide pommes frites. Jeg kan godt lide alt, der er i den sushi-rulle. Og sådan en stor. Det er næsten det bedste. Det der med, at bare sådan, der er bare en overflodet mad, altså. Men det er ligesom med Chili Claus og sådan nogle ting. Jeg vil nok gerne se, hvad der sker, når de ligesom har ligesom slukket for kameraerne, når det virkelig begynder at tage fat, altså det her med, fordi kroppen kommer umiddeligt være glad for så mange burger og så meget fedt og så mange, meget salt og så mange kalorier generelt. Altså, det er jo så ulækkert. Hvad er det klammeste, du selv har spist? Lever på steg med chokolade på. Men ja, det er nok det værste. Jeg har ikke sådan en klam spisevane, som virkelig mange andre har. Der er nogen, der dypper deres pommes frites ned i milkshake og alt muligt. Jeg forstår det ikke. Jeg kan godt lide for eksempel at dyppe popcorn i cola. Og det er der bare nogen, der synes er helt vildt ulækkert. Jeg synes bare, det har jeg altid gjort, og det kender også nogle andre, der har gjort. Mens andre synes, det er mega mærkeligt. Jeg kan godt anbefale sneakersmaden, som er peanut butter. Altså på kiks, en kiks, og så med peanut butter og Nutella, og så en kiks mere, og så et stykke chokolade på. Det er virkelig godt. Det er virkelig den bedste mad. Jeg har en veninde, der har spist en hel mayonnaise. Det er ret klam, og jeg er ved at brække mig. Oh. Så hvad synes du helt generelt om de her drenge fra Epic Mealtime? Jeg synes, de er sygt YOLO. Altså, de lever virkelig bare livet.
Det må være så luksus sådan, at kunne leve af at lave sådan noget overdrevet nice mad.